Da. Tato. Nå, det ved jeg ikke, hvorfor der er personer. Det er der bare. Vi har cotton plant, der faktisk... Og cut cloth, der er klar til at samle op. Så skal vi jo have en tailoring. Og der kan vi så sætte dem til at lave... Skal jeg have nogle bukser? Vi kan godt... Bare lidt... Der skal være to på bukser. To par jackets. Vi skal have... Hvad skal vi have mere? Cowboy hats. Dem skal vi bare have en af, synes jeg. Så kan de tage, hvis de føler, at de har brug for det, eller gerne vil have noget mere. Et eller andet. Vi har faktisk 34 rige med det, åbenbart. Guld har vi en del af, kan jeg se. Eller, jeg har lidt. Jeg tror, vi skal have en pæl op derinde, for at sikre, at det ikke falder. Har det jo lidt mere, det gerne vil. Og så skal vi have dem til at holde alt det her ud. Sådan der. Det samme skal det der også. Det kan vi ikke kigge på. Væk med det. Og det der? Væk? Ej, den der behøver vi ikke tage. Den er udenfor. Men hvad har vi med stol lige nu? Det er sgu det, vi mangler allermest. Åh, hvorfor er det henne? Der er masser af stol her. Så vi skal lave en nummer 3. Det har vi ikke så meget af. Vi tager fælder alle de her træer, der er henne. Godt. Det ser fint ud det derinde. Og de er begyndt at fælde nogle træer, så vi får nogle træer. Og så kan vi sætte... jeg synes faktisk bare, vi har sådan en... Nej, der er ingen grund til, at vi laver noget der. Så der bare til at tage over mine. For der kan vi se, der er noget der. Og vi kan se, der er alt det her stykke her. Så det er i hvert fald det, vi skal have fat. Hvis de gider at komme i gang i dogen 100. Hold da kæft mand, det går de i gang med her sent på aftenen. Og det er sgu da fint. Nå, okay. Ja, vi skal sætte dem til at fjerne de her senge her. Det skal de jo ikke have der mere. Mange 5. Den skal være medical. Den skal være medical. Så har vi 5 deroppe. Vi kan godt sætte en mere til medical. Det kan godt ske, man har brug for en 3-4 stykker af sengen. Sådan der. Så får de hver rum. De begynder at hente metal. Lækkert. Indtil videre klarer vi os sådan rimelig godt, men det er jo også på et let niveau, kan man sige. Det er jo ikke sådan med helt store forhindringer og så videre. Sidste gang, jeg lagde et par timer i det, på det lette, men jeg blev oven for groft simpelthen. Så den her gang, jeg tog det nemlig lidt stille og roligt for lige at være sikker på, at jeg ikke fejlede for ofte. Det var nok også at spille lidt videre på det der. Så. Hvad fanden laver du? Nå, han planter. Okay. Korn? Okay, jeg tænkte... Der er jeg en idiot. Jeg tænkte, det var korn. Sku der majs? For fanden da. Masser af stivelse. Masser af energi. Og der er masser af metal der. Godt. Fanden godt gør. Det burde gøre dem glade, at de har hver sådan sted, kan lægge. Måske ham, der ligger med sten, eller ikke så fandt glad. Det er der jo ikke være. Orders. Hall. Væk.
tror jeg, hvis lige vi åbner den der. Combine. Se, er der noget, der er godt? FNP90. What the fuck? AQ74M. Ja. Det er en lille kaliber, det er ikke ligesom 47'eren, der er 7.62'er. Det er en 5.45, tror jeg, der den skyder med faktisk. Men og så P90'eren der, som er, hvad, en lille 9mm med 50 skud i, den vil jeg gerne fat i. Den vil jeg meget gerne fat i. Please, kom her. Ja. Kan vi ikke få dem lukket ind på en eller anden måde? Kom nu, luk den der. Sådan der. Godt, fed. Ah, fuck, det er hende med den. Hvad er det så? Kan jeg vide, hvad der sker, hvis jeg gør sådan her? De går nok alle sammen på mig, så. Det tør jeg sgu ikke. Godt. Nu er der kraftigt med at lukke på døren. Kom nu. Nå, nu er jeg kommet lidt ud. Jeg vil altså gerne prøve at se, om jeg ikke kan... Vi vil holde dem herinde. Nu lukker vi lige i hvert fald der. Nu ved jeg ikke, om jeg kommer ud pt. Se, hvis de går ind og sætter sig i nogle af de små rum her, eller et eller andet, gemmer sig derinde, så kan jeg jo heldigvis lukke dem ind. Det er synd for ham, der han bliver nødt til at sove udenfor, han kan ikke komme ind nogle steder. Og han kan da gå derind og gemme sig. Sådan der, så kan han komme i seng. De andre kan ikke komme ud. Godt. Kom så, ind der begge to. Ja! Ah! Yes! Sådan der, så er de i fælden. Og så kan jeg åbne for alle de andre igen. Se, nu bliver de i skøve på den tid. Ja, hvis jeg lægger der ligger en AK-74. Der er normal, så den skal vi da lige have samlet op. Og du får bare lov til at... Du er dement... Jeg kan ikke se så godt, du har... Ja, du bløder ikke, okay. Men du har meget smert. Så simpelthen har jeg bare lov til at... Kan vi sige, zoom de ind. Der. Sådan her. Men den der, det var i hvert fald fint, at vi kunne få den. Se, hvad siger den? Accuracy... Han er ret god i accuracy, og hvad gør den med damage? Den er 6. Ja, den og den skyder 450 skud i minuttet, så det er ret, ret godt våben. Jeg ville f***ing gerne have den der PL-5's der. Er det hende, der ligger der også? Nej, det er det ikke. Hvor er den person, hun er? Nej, hun er sgu væk. Nå ja, sådan det jo. Men nu har jeg fået en masse stål. Så jeg tænker, at vi skal opgradere vores security med lidt flere turrets. Jeg synes, vi skal have nogle hernede. Hvorfor er jeg ikke nok stone? Steel. Jeg synes, der er rigtig meget steel der. Ja, der. Der. En der.
Nej, forkert sted. Der. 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 Nu bliver der bare lavet sikkerhed. Sådan der. Så må de hente ud herovre. Det er for meget. Simpelthen så meget. Men det er et godt lille tip, hvis I gerne vil slå nogen ihjel passivt, uden at være dem, der skyder dem eller angriber dem, så man kommer i et bad standing med en gruppe eller så luk dem simpelthen, og man borer nogle stole til, fordi det er en eller anden grund, det elsker det simpelthen. Jeg ved ikke hvorfor, men det virker hver gang. Så når de kommer ind, så kører det jo bare. Nå. Hvad laver de mine folkens? De vil bare nede sove. Ja, nok. De har så sat en op der. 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 En der. Mangler 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 turrets mangler. Så er der turrets hele vejen rundt. Det er sådan rimelig godt altså bygget op til, når der kommer angreb. Kom så, bitch, work. Og vi kan godt se at mine lidt mere, faktisk. Så tager jeg sgu bare alt det her. Det skal nok gå godt. Starving, du har ikke noget fint. Det er godt. Det er lidt varmt også. Hvor har jeg herinde? Det er jo dyrt, jeg er så længe sikkert. Health. Malnutrition. Trivial. Godt. Så han er simpelthen ved at hjælpe. Hvad skete der her? For ingen strøm. The fuck? Bruger det virkelig smart strøm hele lortet her? Oh. Det er fordi de her, de står i skygge nu. Nok heller lige tilføje lidt mere, fordi det ser ud til, at det bruger ret meget strøm. Hver af dem der, de bruger 350 watt, den laver, så det vil sige, den der alene kan trække af dem. Så har vi køkkenbordet, der 360, og den 20 watt og sådan lidt. Ja, det render hurtigt op, så jeg tror sgu, vi må have nogle flere af dem der. Og det er måske også rart nok lige at få bygget nogle flere batterier, som vi lige kan holde. Bare lige lidt mere. Sådan der. Der var det lidt voldsomt. Kom så. Miner? Ja. Den er steget fra 19 til 33%, så der går nok ikke lang tid, så er så han ved det. Miner, hvad er det for nogle tyve her derinde? Ja. Nå, det er helt lukket. Yes. Og med alle de bøffler, der er, de er ved på sydpå. Der er flere rundt her med. Nej, det ser faktisk lidt ud til, at det var de eneste rigtige varer. Ja.
Men det er en af de her maps, der godt kan blive problematisk fremover og skaffe mere sten og metal. Man kan blive nødt til at lave simpelthen træfarm og så køre det op på den måde. Det virker lidt til, at det er det, jeg er nødt til her. Men nu har jeg bygget mig en ydre struktur af metal, som kan holde sig masse, det der gælder rigtigt. Men føden er stadigvæk.